Hej igen, undskyld fordi vi loggede sådan af uden at sige hej og sådan noget. Men det var, ja, undskyld mand. Det var fandme ikke vores skyld. Nej. Var det ikke? Det var Jimmys forældre, der sagde, at vi skulle gøre det. Var det? Ja. Okay. Kan du huske det, Jimmy? Nej. Okay, det var mine forældre, der sagde, at vi skulle gøre det. Ja. Ja. Sådan er det bare. Det er sundt. Hey, nu begynder jeg at miste liv. Hvor meget har du mistet? Og jeg er først lige begyndt med det. Men der er nu mistet 3 hjerter. Ja, og Jimmy han lærte mig lige af dem. Det er BL, der er jo i siden der. Hvor der står LC, og så står der 127, og så B, Ocean, BL. Hvis den der BL, den kommer ned på en 0. Jeg prøver lige at se, om jeg kan finde et sted, hvor den er det. Ellers så kan vi lave et sted. Prøv at komme nedenunder. Ja. Jeg går nedenunder. Hvor kan vi lave et sted, Jimmy? Okay, prøv at se her. Kom herud. Er der en på 0 derovre? Herude. Okay, vi prøver lige at lave et sted på 0. Herude. Har du det? Nej, fordi det bliver solskin, så nu begynder det at blive lysere. Nej. Hvis du går helt ud, så kan du. Nej, så står den på 7. Sådan. S. Nu står den på 1 med mig. Lol. Og vi prøver, når det bliver aften igen. Ja. Så kan vi se. Og du er langsom. Jamen, jeg er så dårlig til at ramme det hul der. Jeg forstår den godt, Jimmy. Ja. Jeg forstår godt, hvad du mener. Jamen, Jimmy, han er også bare en torsk lige nu. Jamen, du er en torsk. En torskerov. Ja. Okay, jeg laver svamperum. Og i dag er det første skoledag. Eller nej. Det er fandme skidt da. Ja. Okay, når I ser den her video, så er det ikke første skoledag. Nej, Eller, jo. måske er det. Ja, måske. Hvis I ser den. Den 12. i 8. 2013. Ja. Ja. Så er det. Bum. Og det jeg gerne vil lave nu, det er et svampehus. Ja. Spis svampene, så vi kan komme i gang med at rulle med svamp. Det er dejligt. Nå, jeg skal lige vende mig til, at jeg kan flyve. Flyve? Han var sådan en flyhack, eller hvad? Nej. Okay, måske lidt. Jeppe, prøv at passe på. Jeppe. Nej, det er et klamt tag. Det skal vi ikke være. Okay, Jeppe. Det er da lige meget, er det ikke? Nej, det skal være sejt. Hvordan vil du så have det? En skrå, eller hvad? Mhm. Nej, det mener du ikke, vel? Jeg prøver lige at gå derop, så kan jeg lige lave det. Nej, du kan ikke. Lad være, Jimmy. Jimmy! Gå væk. Ja, okay, jeg går bare ned igen. Undskyld. Så skal jeg lige op på taget. Ja, Jimmy han lader Gugu Gaga. Pas på, Jimmy. Ej. Jeg mangler cobblestone, Jimmy. Ja, okay. Op og hug. Værsgo. Er der cobblestone? Hvor meget? Jeg har sgu da fået det. Nå, yes. Jeg bruger bare lige noget jord til at komme op. Ja, det der larmer så meget, det er bare Jimmys butik. Ja. Ja, Eller, det er ikke min. nej, det er Jimmys Prøv at høre. campingplads. Prøv at høre her. Alle sammen på YouTube. Kom ud til Familiepark. Hey, ja, vest. Hey. Ja, i hey. Så, hvad sponsorerer du til dem, Jimmy? Hvad får de? Hvis de siger mit navn på Minecraft. Hvad får de så? I skal simpelthen sige mit navn. Og jeg hedder Jimmy. Og I får... hvad får I? I får... Ved I hvad I får? I får
Sivl Satan med med en fribillet. Simpelthen. I får fandme en fribillet. Ja, så I kan komme ud igen. Så I skulle komme ud helt gratis. Ja. Uden omkostninger eller noget. Ej, ro på, folkens. Vi laver gas. Men det er ikke gas, det er med Jimmy. Han har en pakke. Han har en pakke. Ja. Giver du dem noget, Jimmy, hvis de kommer og siger Desværre. et navn? Nej, det må vi ikke. Desværre. Ingen rabatkoder. Nej, for helvede, jeg ved det godt, jeg skammer mig bare her i hjørnet. Undskyld, jeg kan gå væk. Okay. Så sætter vi lige en... Pas på, Jimmy. Vi skal lige have plads. Jeg er så ked af det, at jeg gør selvmord. Jimmy, han kan selv måle sammen. Okay, hug noget kobbel, Jimmy. Jamen, jeg er død. Jamen for helvede, Jimmy, hvor er du henne? Jeg kommer nu. Hvor er du henne, din spade? Nej, gik du bare til spawn? Ej, seriøst? Yes, jeg fandt en vingummi bams! Fed. Den her, den skal have vingummi bams. Vi har ingen træ hjemme. Nej, det kommer lige om lidt. Jeg bruger det til... Oh my god. Oh my god. Har du noget sten, hva'? Der kom der skulle lige 3 lige i hovedet på mig. Ja, også lige i hovedet mig. Vi skal have en træ. Æble. Æble. Namse. Æble. Namse. Mamse. Prøv lige at se det her. Jimmy, du hopper snart ud over kanten. Okay, vi ses. Nej, Jimmy, du havde et æble med dig. Nå. Det var god, Jimmy. Det var fandme god. Altså, prøv lige at komme med 2 sten. Nej, undskyld, 3. Hvorfor dog det? Ja, fordi ellers så kan jeg ikke lave en pickaxe. Jamen, ja, okay. Jeg har 2 stykker træ på mig. 2 planker. Jamen, for helvede, jeg har det hele undtagen 2 stykker sten. Sten? Nå, Ja. hvad skruede der? Jamen, ja, okay, jeg skal lige have 1 mere. Du har fået 2. Nå, ja, okay, super. Ja. Så lad være med at brokke dig. Det er fordi, vi lægger, eller jeg er ikke lægger. Undskyld. Ja. Jeppe, Hvad? Jeppe John, der er kommet med 3 mere. Det hugger du bare. Nej, jeg ved det. Det er stort og klamt og ulækkert. Nej, er det sådan en der mongoltræ? Nej, den har bare en gren lige til siden. Okay, så Jimmy, nu tror jeg snart, det bliver mørkt derinde. Ja. Bliver det ikke mørkt, hvis der er en dør? Nej. Gør det ikke? Nej, det skulle jeg ikke mene. Gør den? Nej. Så prøver jeg at sætte sten for. Ja, okay. Så blev det mørkt. Ja. Hvad så med en jerndør? Tror du ikke, det hjælper? Jo, men hvordan fanden vil du få jern? Det ved jeg ikke. For sjov. Okay, Ved du hvad vi kunne? hvad? Prøv lige at lukke til hende. Ja, okay. Fordi den skal stå på B eller 0. Hvad du kan lukke. Nå jo, sgu da. Prøv at se alle sammen. Nu står der BL0. Okay? Og så sætter man en fakkel, og så står der ikke noget. Men vi skal ikke sætte nogen fakler, fordi vi skal gro svampe herinde. Sådan. Nej, Jeppe, sådan her. Prøv at se her. Jamen, Jimmy, han er på wow. Nå. Så. Og så, Så går vi ud igen. så hugger jeg os lige ud igen. Så ud med os. Så, kom Jimmy. Kom. Så får de lov til at hygge Så skal vi bare sig. have lov til at vokse. Ja, så får de lov til at hygge sig. Ja. Okay, og Og så... hvis de ikke gider, ikke også? Ja, så ved du godt, hvad jeg skal. Nej. Hvad fanden er det nu? Høj, Jimmy! Ved du hvad, skal jeg lige være lige så pro som dig og hoppe ud over kanten? Ja, kom så. Okay, jeg lægger lige min ting i kisten. Let me see that. Vi hopper ud sammen. Jeppe, vent. Okay. Jeg har lige min ting i. Okay, er du klar? Ja, løb! Okay. Oh! Jeppe! Jimmy? Nej. Hvad? Åh.
Jeg står oven i en bjørn. En bjørn! Ja, What the fuck? Der står i den bad packet. Okay, jeg skal sgu lige finde serveren igen. Den fucker ved mig. Okay, jeg er inde nu. Så lad hvad fanden er han for en? Han er en Sille.dk 1, 2, 3 John. Nej, han hedder ikke John, men... Folkens. Alle sammen. Jeg dør nu. Okay, Jimmy han dør, gutter. Ja, vi ses. Frihed! Vi ses. Kasper dør nu. Okay, Jimmy. Hvad? Jeg tror, jeg laver en... Vi ses. Nej, hallo Jimmy, seriøst. Jeg tror faktisk, jeg laver sådan en monsterplatform. Okay? Ja, okay. Okay, så nu skal vi bare hugge sådan så mange cobblestone. Ja, okay. Jeg dør. Jeg dør nu. Jamen, jeg ser bare lige... Hey, Jeppe, Jeg stopper optagelsen. Nej, Jeppe. I skal se, jeg dør. Vent, jeg stopper optagelsen. Okay, vi ser lige Jimmy dø. Der flyver Jimmy. Okay, så stopper jeg optagelsen, og så når vi har nok cobblestone, så kommer vi igen. Ses! Sådan der, så er vi i gang med en ny episode, og vi glemte at sige hej igen. Men det var fordi, at vi skulle i gang med at bygge. Vi skulle i gang med at bygge vores monsteretage. Så jeg tror bare, at vi siger, at jeg laver lige en pickaxe, og så, ja. Jeg kigger lige til at svampe. Yes. Og så går jeg ned. Så går vi ned. Du må ikke lige hakke mig ind. Jo, så går vi en etage ned, og så går vi klar til at lave et monsterrum. Så hakker jeg lige Jimmy ind. Oh. Okay, de har ikke bredt sig noget endnu. Okay, så kommer vi bare ud. Sådan der. Okay, vi går ned her. Okay. Du laver lige det første. Ja, så bare lad være med at komme med ned. Den her, den kommer til at være langt nede. Ja. Den skal vi også have hegnet inden. Ja, nemlig. Det kan godt være, at vi får brug for nogle mere sten. Ja, og nu kommer vi til det der svære noget, jeg ikke kunne... Der var så svært sidste gang. Det var mit hads. Okay, jeg tror faktisk, jeg har godt styr på det lige nu. Fordi nu har jeg lært, hvordan jeg skal gøre det. Ja. Sådan. Okay, det er sikkert at komme ned nu, Jimmy. Okay, jeg kommer. Du må bare ikke hoppe nogen steder hen, fordi det er ikke sikkert. Okay. Sådan der, så skal vi bare lave helt vildt meget den her vej. Hvad var? Skal vi ikke også lade den til de andre sider? Jo. Og jeg glemte at sætte timeren i gang. Jamen altså. Sådan. Super. Ej, hallo Jimmy, du skal også have World of Tanks, så kan vi komme ind og spille det sammen. Så kan vi filme noget af det. Ja. Så bliver det bare sådan en fælles kanal, eller et fælles, men dig, der lægger videoer nu. Ja. Så er jeg bare med. Ja, Nego han er vist også... Når jeg lige fået lagt nogle af dem, mig og Nego vi har lavet op også. Fordi mig og Nego vi har også lavet nogle sammen. Okay. Men dem blev der bare ikke så mange af. Nej, okay. Det her, det bliver på en måde, eller vi ved jo ikke, hvor lang serien bliver. Jeg tror, den bliver rimelig lang. Vi kan sige det, indtil vi skal på det der, hvis vi gider altså, indtil det der i Tyskland. Ja, men jeg tror ikke, vi kommer ind og spille hver dag. Nej.
Men så lægger vi bare en episode op hver dag. Ja, det kan vi lige se. Ja, det kommer an på, hvad det er. Ja, men jeg har fået computeren tændt og sådan noget. Ja. Det kan vi også aftale, inden vi går hjem fra skolen. Så det... Ja, om vi lige skal have dem på og lave et eller andet, lave en video eller 2. Ja. Hvad skal serien hedde? Det er egentlig ikke. Men skal vi have en intro? Nej, skal vi? Nej, skal vi ikke bare have en outro? Jo. Okay, jeg har ikke mere kobbel nu. Jo, jeg har. Jeg har lige lidt. Hvor meget har du? Jeg har heller ikke engang. Jeg har ikke nok til at lave den her heller ikke. Så går vi bare i gang med at mine noget mere. Ja. Og så kan jeg se min video. Der kommer nogle home i den her episode, fordi at vi skal have så meget cobblestone til den her arena ting. Det kan godt være. Altså, jeg har lavet nogle fail herovre. Dem kan du lige komme og hakke væk. Ja. Jeg har ikke lavet nogen fails endnu. For jeg er pro. Det er fordi, jeg lægger lidt. Ja. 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 Bum. Og det er synd. 1, 2, 3. Jeg kan faktisk lige lave den her færdig herovre næsten. Eller som færdig. Den her, den bliver godt nok ikke så stor som din. Men... Nej, vi kan jo altid bare udvide dem. Ja. Høj, der lavede jeg sgu også en fejl, så er det ikke mig, der er pro længere. Hej. Jeg kommer lige og henter din sikkerhed. Smid den. Jamen, jeg er også selv færdig nu. Okay. Kommer vi lige over og laver dem herovre? Jeg har overhovedet ikke mere cobblestone. Nå. Men så bare lige bruge de 3 herovre, fordi der er kun lige 3 blokke, der mangler. Så? Ja, sådan kan du også bare lave dem. Okay, jeg går op igen. Ja. Og så laver jeg nok 3 pickaxe mere. Og vi stopper episoden igen.